Formålet med teatermøder det er, at det pædagogiske personale i dagtilbud skal blive aktive medformidlere af kunst og kultur i dagtilbud for og med børn. Og så er det også, at vi skal plante nogle frø ude i dagtilbudene hos det pædagogiske personale og selvfølgelig også børnene, sådan at de får lyst til at arbejde videre med teater som kunstnerisk udtryksform. Vi startede med det, fordi at vi tænkte, at vi kunne godt lige bruge et dejligt lille los bagi med noget nyt, få nogle nye farver på paletten herude. Og derfor så meldte vi os til, og børnene glæder sig til det, når det kommer. Og at se børnene i den sammenhæng hernede er også fuldstændig fantastisk, og de er fuldstændig med, de er fuldstændig opslugt af det. Så mere af det, meget mere drama i børnehaverne og i vuggestuerne i institutionen. Ja. In my perspective, it's a very good opportunity to make pedagogues and little children, because the project is for children from 1 to 5 years old, to let them know more about what is theater, because they know something about dance, they know something about different kind of arts, but they don't know a lot about theater. For example, the trunk for us was a good idea to share with pedagogues, because they can easily build kind of little theater with kiste or boxes or suitcases. So it's also a way to share with them some ideas that after they can develop in their lessons with children, for example with songs or what they need. Jamen for mig gør det egentlig, at bare sådan noget som at overlevere, hvad for noget tøj man skal have på, når vi skal ud, kan jeg godt gøre endnu mere dramatisk, at skal vi have bikini på? Nej, vi skal have regntøj på. Så det gør også min hverdag i børnehaven meget mere levende og fantasifuld, og det gør det jo også for børnene, at det bliver fantasifuldt, og børn skal have et godt børneliv med masser af fantasi og leg og teater og sang. Så alle de der hverdagssituationer, hvor man kan lege noget ind og gøre det lidt dramatisk og skrue op for sig selv og ned for sig selv, er bare enormt kærkomment. Teatermøder det er egentlig blevet afsæt for en model, en måde at arbejde på i forhold til, når kunst skal møde dagtilbud. Det er blevet til kunstmødemodellen, som vi i Holstebro Kommune nu arbejder videre med. Så nu er det næste projekt, at vi skal lave musikmøder, vi skal lave filmmøder, dansemøder, billedmøder osv. Så det er egentlig blevet afsat til, at vi har fået blod på tanden til den her måde at arbejde på, for vi kan se, at det giver rigtig meget for både kunstnere, det pædagogiske personale og vigtigst børnene.